Fordeling og værdipolitik. Fordelingspolitik. Fordelingspolitik er, hvordan vores midler, ressourcer, penge osv. skal fordeles i samfundet. Værdipolitikken er, hvordan de forskellige partier placerer sig i forhold til forskellige værdier, f.eks. miljø, indvandring og ligestilling. SF er placeret som det er, fordi de gerne vil have et grønnere Danmark. De mener, at vi skal passe på naturen, inden det er for sent. De vil gerne skabe et godt og trygt arbejdsmiljø. De er meget imod social dumping, hvor arbejdsgivere underbetaler østeuropæiske arbejdere ved at underbetale dem. De mener, at Danmark skal have et stærkere og mere dynamisk erhvervspolitik, der skal satses på at skabe vækst og arbejdspladser gennem grøn omstilling. Partileder Pia Olsen skriver: Alt i alt ligner det ikke den luksusbuffet, som Løkke fremlagde tidligere. Det ligner langt mere en skæv, usolidarisk cocktail. Lisbeth Bech Poulsen skriver også: Klima og grøn omstilling er fuldstændig ude af 2025-årsplanen. Løkke er både blind og døv. Og til 2025-årsplanen siger gruppeformand Jacob Mark også: Et opgør med SU-systemet vil skabe væsentligt mere ulighed i Danmark, og det vil betyde et færre for en uddannelse. Vi er nødt til at sige fra. Enhedslisten, de er placeret som det er, fordi Enhedslisten gerne vil komme med et bud på en alternativ fordelingspolitik, der vil modvirke de indbyggede tendenser til voksende ulighed, der er i det kapitalistiske system. Tendenser, som er blevet forstærket af både den nuværende og den tidligere regerings skattepolitik. Det bærende princip bag det konkrete forslag er at balancere beskatningen af arbejdsfrie indkomster af f.eks. aktieudbytter, formuer, store arv, så den nærmer sig beskatningsgraden, som lønarbejder beskattes efter, samtidig med en effektiv skattelettelse i den nederste halvdel af indkomstskalaen. Konkret vil det betyde flere penge til ca. 3 millioner mennesker, der overvejende er i arbejde med lav til gennemsnitlig løn. Enhedslisten arbejder hver dag på at trække dansk politik i en mere solidarisk retning. Det har vi brug for din hjælp, af Jakob Sølhøj. Partiet vil også have et bedre forhold for alle, der bliver ramt af arbejdsløshed eller sygdom. Derfor vil partiet blandt andet hæve kontanthjælpen. Derudover skal dagpengesystemet ændres, så der indføres en længere dagpengeperiode og kortere genoptjeningsperiode. Partiet vil have flere SU-hjælpere og pædagoger ansat. Enhedslisten arbejder for et samfund baseret på 100% vedvarende energi og 100% økologi i det danske landbrug. Socialdemokraterne placeret som det er, fordi de gerne vil give det enkelte menneske frihed og tryghed til at udnytte sine evner og realisere sine drømme. At sikre menneskers, uanset social, religiøs eller etnisk baggrund, retten til muligheder for at leve og være aktive medborgere i et retfærdigt demokratisk samfund og social, miljømæssig og økonomisk bæredygtighed. De vil også gerne udbrede demokrati, demokratisk socialisme, global lighed, international solidaritet og sikkerhed. Formand Mette Frederiksen siger om Lars Løkkes 2025-plan: Selvom regeringen lægger op til en vækst i den offentlige økonomi, skal man huske, at hver gang man bruger penge på topskattelettelser, så går det penge fra noget andet, som for eksempel vores sundhedsvæsen. Radikale Venstre er placeret som det er, fordi de gerne vil have flere i arbejde og færre på offentlig forsørgelse. Mindst 3 millioner skal være i arbejde. De vil gerne hjælpe mange flere til at bryde den negative sociale arv. Børns baggrund skal ikke afgøre deres fremtid, mener det. Og de vil investere meget mere i bedre uddannelser. De vil også styrke den grønne omstilling. Danmark skal være helt fri for olie, kul og gas. Og alt affaldet skal fremover kunne genbruges. De vil også tage et ansvar for verden omkring os. De mener, at vi skal bidrage til at hjælpe flygtninge i Danmark og i verden. Og de vil gerne have europæisk samarbejde. Dansk Folkeparti er placeret som det er,
fordi de vil stille krav om, at indvandrere uddanner sig og deltager på arbejdsmarkedet, så de kan bidrage til den velfærd, som de nyder godt af. De vil stille krav om, at indvandrere følger danske love, regler og grundlæggende værdier som ligestilling, demokrati og ytringsfrihed, for kun på den måde kan vi sikre, at også fremtiden har et godt dansk samfund. DF vil gerne åbne grænserne. For de åbne grænser har været en gave til kriminelle. Dansk Folkeparti ønsker, at der igen skal være kontrol ved vores grænse. DF mener også, at et samfund bør bedømmes på, hvordan det behandler sine svageste. Pleje og omsorg af ældre, syge og handicappede er en offentlig opgave, som aldrig bør opfattes som negativt, men derimod som en kær opgave. DF vil sikre, at de svageste borgere, uanset hvor de bor i landet, får et værdigt og trygt liv. De vil også hjælpe kræftpatienter mere og vil fjerne ventelisten. Små og indre sygehuse skal bevares. Skadestuer er vigtige i lokalområder. De konservative har disse mærkesager. Monarkiet skal bevares. Danskerne skal betale mindre skat. Skatten skal sænkes. Ingen skal betale mere end 50% skat. På sigt skal topskatten afskaffes. Der skal være bedre økonomi og større fleksibilitet til børnefamilierne. Børnene skal lære mere i skolen. Patienterne skal have en bedre behandling. Danmark skal have et bedre og renere miljø, og det investerer milliarder kroner i miljø og natur. Det Konservative Folkeparti er et højreorienteret parti. Partiet har en blandet liberal og konservativ holdning til samfundet. De går ind for værdipolitik, lavere topskat og frie markeder. Liberal Alliance vil gerne sænke skatten til 40%. Liberal Alliance vil også halvere selskabsskatten, så der er flere, der vil investere og skabe arbejdspladser i Danmark. Liberal Alliance vil sænke selskabsskatten til 22%, fra 22% til 12,5%. Så bliver Danmark et af de billigste lande i EU for selskaber. Topskatten er en realitet og blot et særskilt på flid og hårdt arbejde, mener Liberal Alliance. Topskatten gør det mindre attraktivt til at tage en længere uddannelse, en ekstra tørn på jobbet eller sørge et vellønnet job i Danmark. Venstre vil have en ny udlændingepolitik. Venstre vil gerne have en ny udlændingepolitik, der sikrer, at de mennesker, der kommer til Danmark, ønsker at være en del af det danske samfund. Udlændinge skal have et arbejde eller tage en uddannelse og integreres ordentligt i samfundet, og reglerne for familiesammenføring skal strammes. Flygtninge skal derimod også hjælpes bedre. Venstre vil have flere arbejdspladser, og samtidig skal det bedre betale sig at arbejde. Topskatten skal også sænkes mindst 5% inden 2025 for dem, der tjener mindre end 1 million om året. Senere pension, hvilket vil sige, at den 1. januar 2025 skal alle, der er født efter 1958, arbejde 6 måneder mere, før de må gå på pension. Det vil sige fra 67 år til 67,5 år. Venstres fordelingspolitik. Som det ses på partiskalaen, ligger Venstre langt ude til højre med hensyn til fordelingspolitikken. Altså alle betaler samme skatteprocent, også selvom indkomsterne er forskellige i forhold til hinanden. Den enkelte har et personligt ansvar for at kunne passe på naturen og sit eget helbred. Venstre ønsker et veluddannet politi mod kriminaliteten. Politiet skal arbejde med den mest moderne teknologi, og det internationale politisamarbejde skal fastholdes og udbygges. Alle, som begår kriminalitet, skal hurtigt og effektivt efterfølges. Alternativet minder meget om Enhedslisten. De lægger meget vægt på økonomisk bæredygtighed og miljøbæredygtighed. Og det var stort set det. Tak fordi I så med.